Hvad laver Burly? Du er blevet set, Burly. Jeg har set den nye video nu, Axel. Den er god. Ja, ja, man. Den er god. Don't let go! One hand mus. One hand, one hand. Høj, venstre. Venstre, højre, venstre. Side! Åh! Oh! And oranges. Eller er det syvs? Nej, du er A-syvs. Nå, ja. Det er en duksus. Og A-syvs. Det er ikke A-syvs. Åh. Det er ikke nej, hvor er jeg er det sødt? Nej! Jeg har fået noget mere fart nu. Du skal knæfte dig selv, skal du. Jeg har fået Parkinsons. Tror jeg. Oh, bare rush, bare rush hele vejen. Du skal ikke blande, bare rush hele vejen. Jeg tror de havde det. Lige til venstre. Videre, videre, videre. Oh, de havde os. Videre. Du har ikke nogen skud. Du har ikke nogen skud. Bare rush ham. Nej! Hold, har du tjekket giderne ikke? Du troede dyret efter du var oppe. Så bare du lagde mad til alle, mand. Hvad for en af guderne bruger du? Fordi jeg har ikke sådan... Jeg får ikke noget ud af det, jeg gør, altså. Jeg har ikke samme succes rate, synes jeg. Jeg har bumpet med boys. Hvad? Han hacker jo! Hvor var han? Hvor var han? Du skal anti-hacker. Han hacker. Hvad tror jeg? Faker, man! What the f***? Ej, man! Godt, lidt dig! Balls him, motherfucker! Nej! Nej! Yes! Yes! Smukt! Hvilken penge? Jo, det har vi! Yes! Hvad så? Yes! Fuld op til. Man har fået løn, når man bruger alle pengene på første gang. Bare til et nyt forsvar.